Hej piger, i dag skal jeg filme en lille haul. Faktisk så havde jeg tænkt, at jeg ville filme sådan en hverdags make-up, godt og klar med mig video, men det gik helt galt sidst jeg filmede den. Men jeg prøver at filme en igen her i den kommende uge. Men jeg synes bare, vi skal komme i gang egentlig. Ja. Det første jeg har købt, det er den her foundation fra Maybelline. Og det var fordi, at jeg ejede ikke en eneste ordentlig foundation. Så jeg besluttede mig for at gå ned i Matas, fordi det er den eneste butik, så sælger sådan skønhedsprodukter sådan i en omkreds af 50 km for mig. Så der gik jeg ned, og jeg prøvede alle deres foundation for at se, hvilken en der ligesom passede bedst til mig. Og så var det lige den her fra Maybelline, som var den, der ligesom passer bedst til min hudtype, og den var ikke så orange. Og den dækkede uden at være alt for dækkende, så det så kunstigt ud. Og jeg købte bare den her Superstay Better Skin. Og jeg købte den i nummer 10 Ivory, fordi at jeg er lidt sommerbleg. Sommerbleg? Vinterbleg. Jeg er vinterbleg. Og det leder os videre til det næste produkt. Så er den her lille selvbruner lotion, som jeg købte i Matas, fordi at de havde den på tilbud til 24 kroner, hvor de normalt koster 39 kroner. Så det er meget godt sådan lige have en backup, fordi jeg har flere af dem, men de er meget gode at have her om vinteren, når man bliver vinterbleg. Den næste jeg skal vise, det er faktisk også en foundation, og det er den her MAC Mineralize Moisture Foundation, som I kan se her. Og jeg har kommet til at købe den i en 30, farve 30. Så den er en lille smule mørk til mig. Men så gør jeg det, at jeg blander den op med min dagcreme. Fordi at på den måde så bliver den lidt lysere, og så bliver den også nemmere at fordele i ansigtet. Og får en mere sådan en naturlig glow. Jeg har faktisk den, jeg har på i dag, jeg vil sige. I kan se det, den ligger sådan en meget flot finish. Det næste jeg skal vise, det er denne her lille Labello læbemad. Og hvis jeg ser den sidste video, hvor jeg snakkede om mine decemberfavoritter, der snakkede jeg om mine Labello, som var blevet væk. Og så jeg, at de havde dem her på tilbud i Netto til kun 10 kroner. Så sådan en tænker jeg lige, at jeg måtte have med. Og den lugter lidt af Muam. Jeg kan egentlig godt lide Muam, så det synes jeg er fint nok. Den er ret mørk i det, men den giver kun meget, meget lidt farve. Hvis I har andre Labello, så ved I nok, hvad jeg mener. Og jeg har bare valgt den med Fruity Shine Cherry. Så ja, den synes jeg var god. Og det næste jeg skal vise, det er Naked paletter. Og hvis I følger med på min blog, så har I måske set, at jeg har postet et billede af dem før. Jeg tror det var i går, jeg gjorde det. Men jeg tænker ikke, at de kræver så meget introduktion, fordi at de fleste, der ser beauty-videoer på YouTube, de har nok allerede stødt på den mindst 20.000 gange. Men det er bare Naked 2-paletten og Naked Basic-paletten, som jeg har anskaffet mig her. Og jeg har faktisk allerede planlagt at anskaffe mig Naked 3-paletten også, men den tænker jeg ønsker mig fødselsdagsgave, fordi at jeg har snart fødselsdag, og så kunne jeg måske få den der. Så synes jeg, at vi skal hoppe videre til tøj, og der har jeg 2 ting. Jeg har faktisk 3 ting. 2 sekunder. Okay, det første tøjting, jeg vil vise, det er denne her. Hvad hedder det på dansk? Jeg ved kun, det hedder en crotchet top. Hæklet top, tror jeg det hedder. Og det er bare sådan en sød en, der er hæklet. Og så binder man den her i ryggen. Og den er nok, det er sådan, man kan have den på til stranden eller til sommer, når det er godt vejr. Og så er den ligesom sådan en crop top eller sådan noget. Og den er bare virkelig sød. Den er fra en privat sælger, men jeg linker den lige ned her under videoen. Og det næste vi skal kigge på, det er denne her store behårede sag, som er en jakke fra Nelly. Og de har tilbud på Nelly lige nu,
og 10% ekstra tilbud. Så jeg gik ind for at kigge, hvad de havde, fordi jeg havde gavekort på 100 kroner. Og så faldt jeg over denne her sag. Og der var en tilbage i slags 36. Hvor jeg normalt bruger 34, så jeg var bange for, at det måske blev en lille smule for stort til mig. Men det har jeg sådan lige besluttet mig for, at det måske ikke gør så meget. Fordi at den er i forvejen også lidt stor, så det er meget fint. Og den aller sidste tøjting, jeg skal vise, det er denne fine hindu-agtige kjole. Og den er lavet af sådan noget lidt viskose-agtigt stof, så den er sådan meget tynd og sommeragtig i stoffet. Og jeg tror, den bliver rigtig, rigtig sød til sommer med et par sandaler. Og ja, den er bare rigtig fin. Den glæder mig virkelig meget til at have på. Og den aller sidste ting, jeg vil vise, det ved jeg ikke lige, hvor jeg er nu. Jeg har kun fundet pakken. Det er lidt tid siden, at jeg har fået den her. Men jeg tænker, jeg vil vise den alligevel, fordi at det er noget, jeg er virkelig, virkelig glad for. Og det er det her objektiv fra Canon. Det er deres 50 mm 1,8 objektiv. Og det er sådan et, man bruger til at filme ting, eller tage billeder af ting tæt på. Og så bliver baggrunden sådan sløret. Og ja, det er bare godt. Jeg har brugt det en del gange. Jeg har også brugt det til at tage de billeder af mine naked paletter. Jeg kan måske lige sætte et billede ind. Jeg sætter billeder ind bagefter. Men ja, det tror jeg var alt for den her gang. Og så ses vi måske i min næste video, som nok bliver min gør dig klar med mig make-up video. Og hvis I kunne lide den her video, må I gerne give den en thumbs up. Og måske abonnere, hvis I har lyst til det. Og hvis der er nogle videoer, jeg gerne vil se, så bare smid en kommentar nede under, og så kigger jeg på det. Hej hej!